lige efter dette. Boomerangs lykkehjul er klar til endnu en tur, så vi kan finde ud af, hvad vi skal se på Boomerang. Hey, det er jo sjovt talende dyr i zoo. Kommer lige efter pausen. Hjulet drejer, og vi er så spændte på, hvor den lander. Nej, det er endnu mere zoo efter pausen på Boomerang. Hjulet er landet, og vi besøger de sjove talende dyr i zoo lige nu. Det var kattens. Lykkehjulet er landet på et helt nyt afsnit af Tom og Jerry. God fornøjelse. Lykkehjulet spinner derudad. Lad os se, hvor heldige vi er. Endnu et nyt afsnit af Tom og Jerry Show efter pausen her på Boomerang.